4 ben, en ryg, men ingen krop. En stol. Hallo alle sammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Den her video, det kommer til at være en AliExpress tips og tricks video, nemlig en video, hvor jeg forklarer lidt om AliExpress, hvordan man handler derpå, alle de der ting, men det kommer jeg videre ind på lidt senere. Jeg ved bare, at mange af jer har efterspurgt sådan en her video med, hvordan man bruger AliExpress, hvad man skal huske på, noget med told, noget med fragt, alt det der, så det vil jeg helt klart komme ind på den her video. Hvis I har flere spørgsmål, så skriv det ned i kommentarboksen. Jeg har også skrevet ned i beskrivelsesboksen sådan tips og tricksene, som jeg også fortæller i den her video, men I kan også bare se den her video. Jeg synes bare, I skal blive ved med at se med. Jeg har en del tips og tricks, så lad os egentlig bare komme i gang. AliExpress er bygget op på salgskonceptet dropshipping, og det vil sige, at sælgeren, som ligesom er sælger på AliExpress, ikke modtager varerne, men hvor at han ligesom sender videre til firmaet, som producerer varen, at de bare skal sende det direkte til kunden. Så faktisk sælgeren har ikke fat og får heller ikke sendt varen hjem til sig, men det bliver sendt direkte fra firmaet. Det er også derfor, at fragten ofte er så billig, eller at tingene i hvert fald er så billige, og der også er fri fragt på rigtig, rigtig mange ting på AliExpress. Og alle kan ligesom blive sælger. Jeg kan blive sælger, du kan blive sælger på AliExpress, men det betyder også, at man skal være meget opmærksom på, hvilken sælger man kører fra, for der findes virkelig også upålidelige sælger på AliExpress, eller sådan nogen, man ikke kan stole på i hvert fald. Så helt klart, tjek din sælger ud, før du køber noget fra sælgeren. Man skal også være opmærksom på at sammenligne priserne for de forskellige sælger, og på de samme produkter, bare for forskellige sælger, fordi der er virkelig forskel på, hvor billigt nogle sælgere sælger det, og så hvor dyrt nogle andre sælger præcis det samme produkt. Yes, og nu vil jeg bare gå sådan punkt for punkt igennem, hvordan man laver et account, alle de der ting. Så lad os bare komme i gang. Først, der skal vi lave et account, og der vil jeg lige vise jer, hvordan man gør det. Og det vil jeg vise jer lige her. Efter du har lavet dit account, så kan du finde nogle ting, du har lyst til at købe osv. Lægge det ind i købskuren og alt det der, det kommer vi videre på senere. Men husk altid, før du køber noget, så kig altid på anmeldelserne, eller reviews, som de kalder det her på AliExpress. Se, hvor mange stjerner sælgeren har, se, hvor mange stjerner produktet, som du gerne vil have, har. Og så altid kig på billederne, som køberne sender ind. For eksempel, jeg har sendt mange billeder ind af alle de produkter, jeg har modtaget. Så sender jeg ligesom billeder og skriver sådan, hvad jeg synes om produktet og sådan noget der. Så altid tjek produktet ud, anmeldelserne ud, fordi man kan aldrig rigtig stole på sælgerens billeder, hvad han lægger op i beskrivelsesboksen og sådan noget der, fordi han kan virkelig godt snyde. Som sagt, så kan beskrivelsen godt snyde, fordi sælgeren kan lægge billeder ind, han har hentet fra Google eller nogle andre sider, og bare smide den derind, så man ligesom tror, at det er troværdige billeder, men det kan det godt være, at det ikke er. Du kan også ofte se sådan størrelsesguide eller noget. Hvis det er tøj, du skal have, så kan du altid se sådan mål og sådan noget nede i beskrivelsesboksen. Det kan man i hvert fald ofte se. Så husk at tjekke og mål efter, fordi det er meget forskelligt fra størrelse til størrelse, især fordi det er asiatiske størrelser, som mange af de sælger, de ligesom kører efter, så helt klart mål efter og prøv at se, hvilke størrelse du skal have. Men du kan også læse om sådan produktet, hvilket materiale det er, eller hvor større størrelsen på produktet, hvis det er sådan en eller anden creme eller sådan noget, så kan du se, hvor mange milliliter der er i og sådan noget der. Så yes, det står alt sammen nede i beskrivelsen. Når du så har tjekket alle de her ting ud, så er vi kommet til der, hvor man skal købe produktet. Og det vil jeg lige vise jer, hvordan man gør her. Når du har fundet det produkt, du gerne vil have, så skal du enten trykke Buy Now eller Add to Cart. Og derefter skal du ligesom skrive din adresse ind. Og hvis adressen indeholder et A eller Å, så skal du skrive AA i stedet for E, eller AA i stedet for Å, da det ligesom kører efter det her engelske tastatur. Så har du også mulighed for at skrive en besked til sælgeren, hvis han skal være opmærksom på noget, eller du vil skrive noget til ham. Og når det så er klaret, så skal du ligesom skrive dine kontooplysninger ind, eller kortoplysninger ind, og trykke på Confirm and Pay. Og bagefter du har trykket på Confirm and Pay, så burde der gerne komme sådan et grønt flueben op, hvilket betyder, at ordren er gået igennem.
Du kan også lægge dine ting i din wishlist, eller ønskeliste, som det hedder på dansk, hvor du kan inddele det hele og alle de ting, du har lagt i din ønskeliste i kategorier. Så kan du altid senere gå ind og se, om det er noget, du skal købe, eller sende til dine venner og sige, at det er ligesom noget, du ønsker dig. Priserne på AliExpress er ligesom i USD, hvilket er amerikanske dollars. Så gå ind på valutakurser, så du ligesom kan se, hvor mange penge det ligesom svarer til i danske kroner. Og hvis prisen den er over 80 kroner, så kan du risikere, at der kommer 12 på. Det er fordi, at man ligesom køber noget uden for EU, og så når det bliver sendt til Danmark, så er det ligesom uden for EU et andet land. Så man kommer til at skulle betale 12, hvis man i hvert fald bliver taget i 12, hvis det er over 80 kroner. Der kommer oftest 12 på sådan sko og andre store ting. Ikke så tit på sådan make-up og andre små ting, men mest på de sådan store ting, fordi det er ofte det, tolden ligesom tjekker. Du kan udregne, hvad tolden bliver på toldpriser.dk under toldberegner. Det koster altid 160 kroner i import og ca. 20-25% af prisen i told. Husk, at hvis du køber flere omgange samme sælger sådan på samme dag eller inden for den samme periode, så kan du stadig risikere, at der kommer told på, hvis du køber for sådan samlet set alle produkter, du køber for samme sælger over 80 kroner. Så du skal i hvert fald vente lidt mellem, eller også skal du købe for flere forskellige sælgere. Så hvis du vil undgå 12, så lad være med at købe for mere end 80 kroner, nemlig under 80 kroner fra den samme sælger, eller også så købe for forskellige sælgere, sådan under 80 kroner stadig. Leveringen tager normalt sådan 2 uger til en måned eller halvanden måned deromkring, men det kan du se alt efter sælger eller produkt, og det kan man nemlig se sådan på produktsiden. Som I kan se her, så kan man se, hvor lang tid det tager i fragten, eller hvor lang tid det i hvert fald burde tage, og man kan også betale flere penge for, at fragten ligesom bliver kortere. Når der står, at der er free delivery til Danmark, betyder det, at fragten er fri, eller der er fri fragt til Danmark, og det står på rigtig, rigtig mange af de her produkter, der ligesom er dropshipping-metoden, sælgeren bruger. Du kan dog risikere, at du ikke modtager pakken, men bare rolig, man kan godt få pengene igen. Hvis fragten er udløbet, eller faktisk lige før fragten udløber, så skal du trykke på Open Dispute, eller hvordan man siger det, som hvor du ligesom kan skrive, at du ikke har modtaget produktet, eller hvis produktet du modtager ikke passer til beskrivelsen. Og så kigger AliExpress ligesom på den beskrivelse, du har sagt, eller sådan de klager, du har om produktet, eller du ikke har modtaget det, og hvis de accepterer det, så vil de sende pengene retur til dig. Så har jeg fået stillet nogle spørgsmål, som jeg lige hurtigt vil svare på. Der er nemlig 2 spørgsmål, jeg lige vil tage fat på. Det ene spørgsmål, jeg ofte får stillet, det er nemlig det her med, hvad søger jeg på? Du skal huske, at du altid søger på engelsk, fordi det ligesom er en engelsk side, eller det er i hvert fald skrevet på engelsk, alt det der er på siden. Hvis jeg vil købe en neopren bikini, som ligner triangle bikini, så vil jeg skrive noget i retning af brand neopren bikini. På samme måde med kopimakeup, tøj eller andet, vil jeg bare skrive brand foran. Det kan godt være lidt svært at finde de her kopiting nogle gange, fordi sælgeren ofte fjerner mærket, eller det vil sige brandet på billedet, fordi det ligesom er ulovligt at sælge de her ting faktisk. Men når du får dem hjem, så får du ofte mærket på også. Og som sagt, så kan I altid tjekke anmeldelserne, så kan I ligesom se, om der er brands eller de her mærker på. Altså for eksempel det der play-hjerte her, det kan du altid se nede i beskrivelsen. Eller på, hvad hedder det, i anmeldelserne, om der er nogle køber, der ligesom har sendt billeder ind af produktet, de har modtaget. Hvad køber jeg så på AliExpress? Jeg køber rigtig mange forskellige ting. Jeg køber tøj, jeg køber makeup, jeg køber alt muligt random. Seriøst, jeg har så mange mærkelige ting fra AliExpress. Jeg tror, jeg har sådan 300, hvis ikke 400 ordre på AliExpress, hvor det er sådan små ting og lidt større ting, lidt tøj, bikinier, makeup, alt muligt forskelligt. Jeg ved ikke, altså jeg har købt så meget lort også på AliExpress, hvor jeg bare tænker sådan, hold op, spild af penge-agtigt, men altså, ja, jeg køber alt muligt random, fordi jeg synes, det er rigtig sjovt at få sådan nogle Kina-pakker hjem. Der er næsten ikke noget, jeg ikke køber på AliExpress. Det er helt vildt, så meget jeg har købt på AliExpress gennem tiderne. Yes, spild af penge nogle af tingene, men noget af det er jeg virkelig blevet glad for. Det var sådan set alt for den her video. Jeg håber, I nød den. Like den, hvis I kunne lide den, og hvis vi har flere sådan AliExpress-inspirerede videoer. Husk at gå ned og trykke abonner nedenunder, hvis du ikke allerede gør det. Og jeg vil også have linket alle mine AliExpress-hauls ned i beskrivelsen, fordi jeg har lavet en del AliExpress-hauls og kollektionsvideoer. Så dem her jeg har linket ned i beskrivelsesboksen, så I kan tjekke dem ud. Yes, men det var alt for den her video. Jeg håber, I nød den. Møs ud til jer alle sammen. Ha' det godt, indtil vi ses i min næste video. Hej!